Skuldborg har en ven, der hedder Moller. Og Moller har en kæreste, som er en kogkone, og det er hende her. Hun hedder Ans, eller det ved jeg ikke, det er egentlig meget tæt på Aya. Altså Jackstyle har jo en kæreste, der hedder Aya, eller Aya, tror jeg det udtales. Men det her, det er Ans, det er noget andet, okay? Og hun er Mollers kæreste, og jeg får at vide, jeg indgår i den her video på den ene eller den anden måde, hvilket, altså det overrasker mig lidt, fordi jeg ved, der er noget beef mellem mig og Moller. Fjoller Moller, som vi kalder ham her omkring i det jørgensiske. Så vi skal ind og undersøge det her. Hvad sker der? Er der udvikling i beefen? What's going on? Hej altså, vi tænker nok, hvad sker der? Vi tænker sikkert, Anne, hvad laver du? Hvorfor er du her? Hvad som nogen nok ved. Fanden er det for en misdannet rot? Hvad sker der her? What? Prøv lige at se dens blik. Dens blik er bare sådan lidt, please aflive mig nu. Er det snart Mollers fødselsdag? For mig er det i morgen, og jeg har faktisk lavet en lille overraskelse til ham. Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Hvis en hund kan dø, og man træder på den, så er det ikke en hund, så er det en rot. Kommer til hans gave, fordi han ved ikke en skid om, hvad det er. Og jeg har faktisk lidt ham sådan ud på et vildspor, så han tror, det er noget til hans nye bil. Altså, han har ingen idé om, hvad der er på nogen måde overhovedet. Og det er lige ved at få ordnet og gøre klar. Og jeg tænker, jeg vil vlogge det, fordi det er en overraskelse. Ja. Og skide sjovt. Jeg kan godt sige til jer, hvad der er lige nu. Det er en oppuselig... Det er kone nummer 3, han får. Lad os se. Det er billetter til Johnny Gades show, Kogekone, i Kolde. Okay. 20. maj, sammen med mig og to af hans bedste venner. Okay, skud ud, så de skal have trekantsdrama på aftenen til Kogekone-showet. Kæft, det bliver godt. En af hans venner er med på den, og ligesom brug for en, der kunne sørge for, at alle kunne komme med og transport og alle de her ting her. Så vi har gjort sådan, at alle tre har fri den dag. Der er ingen, der skal filme, der er ingen, der skal på arbejde, der er ingen, der skal passe børn. Eller var det to af hans venner og hende, så de er faktisk fire, der skal... Fire af mine billetter solgt til Kogekone-showet er igennem hende her. Kan vi lige få en stor applaus for hende? Har jeg ikke nogen lydeffekt, eller lad lige... Skud ud til hende! Det er hende, der betaler min husleje lige pt. Ingenting. Altså, alle kan den dag. Og jeg er i gang med at få styr på, at Logik blev passet også, så vi har styr på ham. Det er faktisk det eneste, der mangler mig. Jeg tænker, at nu når de får det hvide i morgen, så går det nok stærkere med at finde nogen, der kan passe ham. Jeg har faktisk også kontaktet Johnny. Shit! Så Johnny vidste hele tiden godt! Nå, okay. Acting. Skuespil. Jeg vidste godt, hvad gaven var. Snød jeg. Okay. Sådan en luren drejer, okay? Jeg har en listepæk, den er... Eller... Jeg har en listevideo med jer. Den video, hun ikke vidste, hun fik... Ja, det ved jeg ikke. Jeg har lavet en video til dem, hvor han lavede et show med den der beef, der jeg har kørende, eller ikke har kørende, jeg ved det ikke. Så den er kørende. Altså, det er serious. Kommer også. Så det er det, vi skal. Jeg har lavet PowerPoint. Alle ting, jeg har lavet. Jeg må lige se, om jeg kan finde det frem, fordi Moller er hjemme lige nu, han er til et møde inde i byen. Men jeg ved ikke, om jeg kan nå det, inden han kommer hjem, men I kan høre. Lille dejlig hund her. Prøv at se ham. Der kommer. Hvorfor er den en øre defekt? Der er et eller andet helt galt med det. Og det er et tydeligt tegn på indavl. Hvis kun et øre virker, det er indavl. Det er et tydeligt tegn på indavl. Hvorfor har hun lavet en PowerPoint frivillig? Hvem gør det? Der kommer forresten snart en opdatering omkring ham. Lukkekærlighed. Lukkeblok. Jeg opdaterer lige løbende omkring de forskellige ting. Jeg ser lige, om jeg kan komme tilbage til jer senere, uden Mold at lægge mig til det, fordi jeg er i praktik ved ham lige nu. Jeg har glædet mig sindssygt meget til det her. Ja. Fordi han som sagt ikke har vidst en fucking skid. Dope. Næste dag, Mollers fødselsdag. Here we go. Action. Nej, en fin... Men jeg ved ikke, hvad det er. Okay. Hola. Ja, en rigtig fødselsdag. Ej... Kan vi vide, om det er hjemme bag? Ingen ved det. Der har vi ham. Det er min fødselsdag. Hvad er der ballon? Damn, prøv at se the moves. Almost single ladies. Kan vi sætte almost single ladies ind på den der? Almost single ladies. Kæft, han har Beyoncé. Han har både kurver og moves som Beyoncé. Jeg kan lide det. Hans bukser skal lidt længere op. Hans t-shirt skal være lidt mere nede, men ellers... Ballon. Tillykke. Tillykke. Du er hyggelig, eller hvad? Tillykke. Tak. Det er min fødselsdag. Det er min fødselsdag. Og Anne Pane giver mig en gave lige om lidt. Det går? Ja. Kæft, mand. Banger. Det virkede ikke, så vi rykkede ned i soveværelset. Hvad virkede ikke? Hej. Så jeg har lavet de... Var det logisk en øre, der ikke virkede, eller hvad? Nå, det er PowerPointen. Tillykke med fødselsdagen, Mold. Der er sgu lige et ende, der har været på afveje, der. Tillykke med fødselsdag, end Molds. Der er et ende, der er på afveje her. Det er simpelthen lige separeret sig fra Ukraine, eller skærmen, eller hvad ved du? Jeg er sjovt, tillykke med fødselsdag. Okay, så tillykke med fødselsdagen. Så sidder jeg nok og tænker, hvorfor gør det, hun har gang i?
men det skal jeg sgu ikke fortælle dig. Ej, du sagde ikke, det var stort. Alt det der med bilen, hvor jeg ville spørge. Hvor gav hun ikke noget med en bil? Ja, hvad der ikke? Har hun teaset med, at hun ville købe en bil til ham? Gæft, han bliver skuffet nu. Ja. Okay. Jeg kender hende længe, og nu har jeg sådan hørt og set oplevet, at dig, Oliver og Skønne, I har nogle ting til fælles, ja, som ikke er Dragonborn Marvel eller Kingdom Hearts. Okay. Og så tænker du, fuck it det. Ja, hvad er det? Hvis det ikke er dem. Og så tænker jeg sådan lidt, ja, jeg er jo nødt til at kontakte min kilde. Will! Hey, Will! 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 Jeg har hørt Muller og Company kommer til at se ham her. Johnny to the Jesus to Coke, hun show sygt! Hey! Du slipper til mig hjælp. Tryk med billetterne. Håber du glæder dig til den her assruppen, for der er stadigvæk beef med en mustro. You get it? Sygt! Nice! Så skal vi ind og se Johnny Gad! Ja, så er Oliver og Skinner. Nej. Og jeg sørgede for, at alle kan komme med. Det er simpelthen, at der er nogen, der gider passe om. Sygt! Nice! Ja. Ej. Så jeg købte 4 billetter til os alle sammen. Nej. Yay! Det skal nok blive godt. Sygt! Nice, det glæder mig fucking meget til. Oh, Johnny Gate. Fucking sygt meget beef. Helst rare. Rare steak beef. Og sådan det. Tak, Johnny. Ja, tak, Johnny. Hold lige, har jeg overskudt tid til at du gider. At lave en fucking video til dig. Men du er stadig skaldet. Hej alle sammen. Så fik... hvor er han kære, man. Ej, hun er virkelig også en god kæreste. Det var da... Hvilken bedre gave er der, altså? Jeff, man. Han er bare så kære. Men han er stadigvæk også et møgsvin. Vi måler reaktion på sin gave. Ja. Og nu skal vi ud og køre, fordi at mine høretelefoner er gået i stykker og virker ikke mere, så jeg er nødt til at få fat i nogle nye nogen, så jeg kan høre telefon på min mobil. Telefon på min mobil? Nå ja, vi skal ud og handle lidt trådløse høretelefoner. I kommer med, så vi ses ude i bilen. Hej venner, vi er ude i bilen nu. Hvordan? Og vi skal til Elgiganten. I dag så jeg, at jeg havde nogle af de høretelefoner, jeg har kigget på. Elshøb! Og vi har selvfølgelig Loke med, hvor han er her. Hvor er du henne? Han er med ud at køre. Altså, det øger stadig defekt, så ret sgu da den hund op, mand. Så Loke, så sidder vi her og venter på mor, hun kommer tilbage. Hun er gået over i Elgiganten. Vi er Elgigant. Og så... Skud ud, min partner. Hashtag reklame. Husk i. Og i mellemtiden, så skal jeg selvfølgelig passe lille Loke, fordi han kan ikke lide at blive efterladt, som I kan høre. Han har separationsangst, tror jeg. Så vi skal lige have lært ham ikke at have separationsangst. Okay. Men det kommer vi mere ind på til, når vi holder en update på Loke, som vi... What a vlog! Gør snart. Nå, hej alle sammen igen. Nu blev jeg færdig, tog det tid. Det tog 45 minutter, mand! Jeg fandt... What? Nogle Sony høretelefoner, som lød op. Hvor er de egentlig fra? Altså, jeg ved godt, jeg er en bunderøv, men hvor er de fra? 45 minutter, mand! Jeg fandt... Prøv at høre. Nogle Sony høretelefoner. Jeg er en bunderøv, det er jeg 100%, men hvor fuck er de fra, mand? Hvad? Nogle Sony høretelefoner. Jeg fandt nogle Sony høretelefoner. Hvor fanden er de fra? Nogle Sony høretelefoner. Som lyder op til... Så kan du fandme høre mobil på din telefon. Jeg kan høre mobil på min telefon nu. Og der er noise cancellation i dope. Så kan man ikke engang høre Moller. Som har 35 timers batteritid. Okay, det var faktisk meget. Det er dårligt. Jeg prøvede mig også lige på, at det er jo Sony, så Sony det er jo frødt. Men ja, vi er så på vej hjem nu. Ej, ikke find power! Bitte vilde kære power. Ikke find power! Bitte lille bitte lukke. Power er konkurrenten. Det er Voldemort. The one you do not mention when you are affiliated with the Elgigant. Han er ikke så glad for, at jeg er væk i så lang tid, og så det her med at køre. De skal vide, om min arbejdsgiver for Elgiganten, de kommer til at tage den her video ned. Simpelthen fordi jeg har haft min øjne på power. God, nu sagde det igen! Jeg sagde det, man ikke måtte sige! Elgigan for the win, by the way. Så han skal lige vende sig til det. Men det kommer vi også til. Ja, det kommer vi også til. Det kommer til, når vi kommer, kommer til, til det. Ja, men jeg vil lige opdatere omkring høretelefoner og gode de også. Hvad er det, de kommer til? Manga, eller hvad? Jeg var lige forvirret på grund af Elgigan. Hvad kommer de til? Ja, det kommer vi også til. Det kommer til, når vi kommer til det. Men hvad kommer I til? Lukas ører, hvad kommer I til? Han er ikke så glad for, at jeg er væk i så lang tid, og så det her med at køre og sådan. Han skal lige vende sig til det. Men, ja, men det kommer vi også til. Ja, det kommer vi også til. Okay, så det er rottevlogget, de snakker om. Jeg vil lige opdatere omkring høretelefoner og gode og sådan noget der. Mm-hmm. Og så kan I lige få lov til at se Moller på lys og sådan noget senere. Men vi ses bare der. Så har vi fået gæster. Det er Skyen Brian. Og vi skal til at spise. Ja. Akar. Ej, så når jeg skakker, mor. Du er en masse kar. Ja. Som Anne Panne har bakt. Meget tidligere i morgen. Hej, alle sammen. Nu skal jeg måle til at pusse en lys ud. Ja. Og jeg har tændt dem. Så jeg tænker bare, at vi overlader det til ham. Så skal vi se, hvor mange kærester han har. Vi skal se, hvor mange kærester jeg har. Ja. Yeah.
Ikke bakterier ud over det hele, tak. Hold dig for munden, mand. Prøv lige. Hold da kæft. What? Jeg har da aldrig set nogen have så stor en blow-evne før. Hold kæft, han blowede det der. Altså, det var et blow, og så var der bare gevinst. Wow. Altså, enkelt. Ready to mingle! Skuffet. Skal vi have kage? Ja, vi skal have kage. Kau! Jeg har blivet flere gange, hvor du faktisk har nævnt det show. Så vi faktisk har bare været sådan lidt. Jamen, det var det, der skete i bil, fordi de sad og snakkede om det, ham og Oliver. Det er fordi, vi sidder og snakker om, at ja. Det der Johnny Gade-show, der er hver gang mig og Oliver skynder, og når, Anne, altså når vi alle sammen er sammen, så har vi snakket om mig og Oliver for eksempel, eller sådan, jeg vil fucking gerne have en fjord for noget. Og så har Anne og Skynde bare kigget på den anden sådan. Nå, ja, selvfølgelig, fuck. Fordi de har købt billetter. Så det, men vi har... Just you wait, guys. Nu har vi spist noget kav. Det var lækkert, rigtig luftigt, og... Og så er planen nu at chill og slappe af, så går vi måske højst sandsynligt ovenpå og spiller eller ser et eller andet på YouTube. Så har vi slappet lidt af i sengen, og nu er klokken faktisk blevet mange efterhånden. Den er 22.49. Damn. Så... Det er faktisk meget for sådan, altså sådan en gammel far som mig. Jeg er i seng klokken 9.30 senest. Planen nu er egentlig ikke så meget. At hun skal jo op i morgen og lave noget praktikarbejde. Ja. Og det er faktisk at redigere den her video. Det er lidt sjovt. Og jeg skal nok enten redigere, eller så skal jeg slappe af i morgen. Går nok højst sandsynligt live i morgen på gamingkanalen. Og redigere eller slappe af, som om du har et valg. Du skal sgu da på den grind. Du kan ikke bare være sådan, og venstre redigere, eller så slapper mig af, bare spise noget kak. Det er da grinden. Det er everyday. It's about drive, it's about power, it's about the rock. Ellers så skal vi bare chill the F out. Jeg vil bare lige sige, at det er nok den næste video, der kommer op inden næste, altså inden min fredagsvideo. Og jeg vil bare sige tusind tak for støtten på den der video, som, hvor jeg, som jeg lagde op i tirsdags, hvor det var, jeg fortalte, at jeg havde tabt mig en masse kilo. Skud ud. Tusind tak for støtten. Jeg er hans sports-BH. Jeg støtter ham. Der er rigtig, rigtig mange søde ord, og rigtig, rigtig mange rosende ord. Ja. Og det havde, altså, jeg lavede den egentlig bare til mig selv, fordi jeg gerne ville holde motivationen op ved at filme det. Ja. Så tusind tak til alle sammen, der har reageret på det. Vægtab er altid godt. Så kommer sagen i hvert fald for mit vedkommende. Måler han sidder og snakker med Morten Laursen inden ved siden af, så jeg vil ikke forstyrre. Morten Laursen? Men ham kender jeg faktisk godt. Er det ikke ham der? Han er faktisk meget sjov. Mwahtan Laura. Mwahtan. Jeg er ret sikker på det sådan her. Ja, lige nøjagtigt. Jeg vil bare sige godnat og sige tusind tak, fordi I vil se med. Jeg håber, I kunne lide den her lille fødselsdagsoverraskelsesblok. Det var hyggeligt. Og vi må lige se, om der kommer mere i fremtiden, men det tænker vi. Ja. Vi har i hvert fald nogle planer i fremtiden, der kunne være mega grinerne og blok. Men skriv, om I synes, den her vlog den var god, og hvad I vil se på den her kanal i fremtiden af forskellige slags videoer. Der kommer nok snart en lille hund herinde, så hold øje. Okay. Hold øje, tag notifikationerne til, så I kan se den, når den kommer ud. Efterlad et like hernede, og selvfølgelig skriv en kommentar, hvad I gerne vil se i den nærmeste fremtid. Og så ses vi bare til det tidspunkt. Hej hej! Der. Jeg synes, den var god med fuckmoller. Altså, det er sådan, vi ruller. Altså, jeg vil anerkende, det var en god vlog. 100%. Men stadigvæk fuckmoller. Okay, tusind tak for at se den her video, ladies and gentlemen. Jeg håber, I vil like den. Følg kanalen, og så ses vi bare i the next one. Thank you very much. Og det vlogge.